Hej, og velkommen til en update video. I dag der skal vi snakke om, at jeg har fået en intro. Jeg har rundet 500 subs, som er ved at være noget tid siden. Jeg har bare været langsom til at komme ud med en video. Og så vil jeg også gerne sige, at det her det er ikke sådan en special. Det her er mere en video, hvor jeg bare lige vil sige tak. Det kommer ind på lidt senere. Men først og fremmest vil jeg også gerne sige, at jeg har været lidt inaktiv her på det seneste. Og det har været på grund af, at der har været sommerferie, som jeg også sagde i min sidste update video, må det have været. At jeg vil holde noget ferie og slappe af fra YouTube her i ferien. Så ja, derfor er der kommet så mange videoer. Og nu er ferien så over, men så nogenlunde her i slutningen af ferien, der blev jeg så været syg. Og nu har jeg så været syg nogle dage, men nu er jeg så frisk igen. Og nu skal der nok komme nogle videoer, når jeg så får mulighed for at optage igen. Så ja. Men så lad os så komme ind på det, der nok er det vigtigste i den her video. Så det er, at jeg har fået en intro. Og jeg har set rigtig mange af jer, der har spurgt, hvorfor jeg ikke har en intro, og hvorfor jeg ikke har haft en intro. Og det er rigtig nok, jeg har aldrig haft en intro. Og hvorfor? Det er, fordi jeg ikke er den helt store fan af intro. Men da jeg så den her intro, som der var en, der sendte til mig, som forresten er lavet ggstudios.dk, der burde være link til et eller andet sted nede i beskrivelsen. Det tror jeg, der er nok helt nede bunden af den, eller et eller andet. I kan finde det dernede. De laver rigtig fede introer. Så da jeg så den her intro, så var jeg bare helt solgt. Den er så awesome. I kommer til at se den her lige om lidt. Men den vil jeg da i hvert fald bruge. Men det bliver nok ikke alle mine videoer. Nok mest mine Minecraft videoer og sådan noget. Fordi den er også lidt Minecraft designet-agtig. Der er noget Minecraft lave i baggrunden og sådan noget. Så ja, ikke alle mine videoer, men nok mine Minecraft videoer. Fordi jeg vil da bruge den. Den er mega awesome. Så ja, men jeg synes bare, I skal lov til at se introen, og den kommer her. Jeg håber, I synes, at det er en awesome intro, fordi det gør jeg da i hvert fald. Og hvis I gør, så må I gerne lige skrive en kommentar, og så gå ind og tjek ggstudios.dk ud. De laver også mange andre introer. Det er rigtig awesome af dem, de har valgt at lave sådan en til mig. Men så har jeg også rundet 500 subs. Og det er efterhånden ved at være noget tid siden. Jeg har vist sagt tak i en eller anden video eller sådan noget. Men 500 subs, det er halvdelen af 1000 subs, som jeg nok ikke får. Måske, det kunne være mega awesome. Men det er stadigvæk halvdelen, og det er et rigtig stort tal, det her. Så derfor synes jeg virkelig, at jeg skal lave en special. Jeg har bare ingen idé om hvad, fordi nu har jeg lavet en masse forskellige ting. Jeg har lavet sådan en Q&A. Jeg har lavet sådan en Minecraft-kort-video-ting, som folk troede betød, at jeg var død. Og nej, den betød, at mine 406 subset, de var så seje, at de kunne redde mig. Så ved I da det. Der var nogen, der havde misforstået den der 400 subspecial-video. Så ja. Men jeg har efterhånden lavet en del forskellige ting, og jeg kunne selvfølgelig lave noget af det igen og sådan noget, men noget af det, jeg ikke har prøvet, det er en subspecial livestream, og det har jeg overvejet at gøre. Jeg ved ikke, men det bliver ikke en speciel livestream som sådan, det bliver bare en livestream, som vi kalder for en 500 subspecial. Sådan er der også mange, der laver almindelige videoer, som bare hedder det, og så er det en speciel, som det jo så ikke er, men ja. Det jeg har lidt overvejet, men nu når jeg også snart runder 600 subs her om, er det 12 subs, jeg mangler lige nu eller sådan noget, det er ikke ret meget, så kunne det være, at jeg skulle lave en 500 og 600 subs special livestream. Det har jeg lidt overvejet, men hvis du har en rigtig god idé, du synes, jeg kunne lave sådan en special, så må du også meget gerne skrive en kommentar hernede under, og så skal jeg overveje det. Men jeg tror, det bliver en livestream af en eller anden art. Hvornår, det kan I finde ud af, fordi jeg lægger en video ud, hvis at det sker på et eller andet tidspunkt. Det var egentlig det hele for den her video, men her i slutningen vil jeg også gerne lige bruge lidt tid på lige at reklamere for min Twitter, Facebook, Twitch, Steam-gruppe og Tumblr. Tumblr'en bruger jeg ikke så meget. I kan godt gå ind og følge mig. Derinde skriver jeg mest sådan nogle ting, som hvis der er et eller andet virkelig vigtigt, som jeg en dag skulle, jeg ikke har mulighed for at lave video i en måned, eller sådan et eller andet den stil, så kommer jeg i hvert fald til at skrive det derinde, men selvfølgelig også på Facebook og Twitter. Og jeg lægger nok også en video med det. Men I må i hvert fald gerne gå ind og følge mig på Tumblr. Ikke
ja, jeg skriver ikke alt for meget derinde, så det er mere de andre ting. Men min Twitter, det er til, hvis du vil have rigtig mange nyheder fra mig og sneak peeks og så videre, så er min Twitter nok noget for dig. Der skriver jeg så mange ting som muligt. Det gør jeg også på Facebook, men på Twitter, der skriver jeg måske mere sådan nogle ting, som jeg har lige optaget en video, og så skriver jeg lidt senere, nu er videoen redigeret sig til at rendere, og så skriver jeg, ja, når videoen er kommet ud. På Facebook, der er det mere sådan, jeg kun skriver, når den er kommet ud. Så ja, min Twitch til livestream selvfølgelig, der må man gerne gå ind og følge mig, så får en mail, hver gang jeg går i gang. Og min Steam-gruppe, det er, hvis I vil spille med mig, fordi der er stadigvæk rigtig mange, der spørger, om de må spille med mig, være med i mine videoer og sådan noget. Og nej, I kan ikke komme med i mine videoer. Det er folk, jeg kender. Jeg vil ikke tage alle mulige random med. Det vil blive værre, men så skal vi have sådan 500 forskellige folk med i videoer. Det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke. Så, men hvis I vil spille med mig, så kan I gå ind og gå med i min Steam-gruppe. På Steam selvfølgelig. Og så kan I deltage, højreklik på mig, og så join mig, når jeg er inde i et Steam-spil. Og så kan I spille med mig på den måde, fordi vi skal heller ikke være venner over Steam og alt det der. Så ja. Det var vist alt for den her video. Introen er mega awesome. Igen, jeg kommer nok ikke til at bruge den i hver video, mest Minecraft-videoer. Så ja, ja. Men ja. Jeg håber, vi ses i en af mine fremtidige videoer. Hvis I ikke allerede subscriber, så sørg for at gøre det, så kan I følge med i alle mine fremtidige videoer. Ja, og jeg regner også snart med at få optaget en episode Survival Let's Play. Nu har jeg fået lidt mere lyst til at spille Survival. Jeg har også spillet lidt mere på Matrix her på det seneste, som jeg ikke gjorde her for 2 uger siden. Der havde jeg ikke spillet på Matrix i sådan lang tid. Så ja, ja, det skal nok snart komme, jer der sidder og venter på det. Ellers så ses vi bare snart igen, håber jeg. Kan I have det godt så længe. Hej hej.